Hej. På denne side skal du tilpasse din brille. Det første trin er at vælge brilletypen. Klik på rullegardinet og vælg det alternativ, du ønsker. Lad os sige, at du skal have en almindelig brille med enkeltstyrkeglas. Det er nu i trin 2, at du skal indtaste værdierne fra din synsprøve. Hvis du har bestilt briller fra os tidligere, vil din synsprøve være gemt. Klik på Brug en gemt brillerecept, så slipper du for at indtaste værdierne igen. Lad os se lidt nærmere på, hvad de forskellige felter betyder. Sandsynligvis vil din synsprøve se nogenlunde ud som på vores side. Lad os starte med højre øje. Det første felt hedder SPH. SPH angiver styrken på glasset. Fra rullegardinet vælger du den korrekte styrke i henhold til din synsprøve. Husk at kontrollere, om det skal være plus eller minus. I dette felt er man nærsynet og har brug for en styrke på minus 1,75 på højre øje. De næste to felter er cylinder og akse og gælder kun, hvis man har skæve hornhinder. Cylinder angives normalt med minusværdier og angiver værdien af bygningsfejlen. I dette tilfælde har vi en cylinderværdi på minus 0,75. Akse angiver graden af den skæve hornhinde fra 0 til 180 grader. I dette tilfælde har vi en skæv hornhinde i 156 grader. Derefter gør du det samme for venstre øje. I dette tilfælde har vi minus 0,50 i SPH, minus 0,25 i cylinder og 12 i akse. Hvis du ikke har en synsprøve, men ved hvilken styrke du skal have, vælger du styrke i SPH og lader cylinder og akse stå tomme. Det sidste vi behøver for at producere din brille er afstanden mellem dine pupiller. Dette opgives normalt på synsprøven som PD og står for pupildistance. PD kan angives på forskellige måder, enten som en værdi, f.eks. 63, det vil sige, at du har 63 mm mellem midten af dine pupiller. PD kan også angives adskilt, det vil sige PD for højre og venstre for sig, f.eks. 32 og 31. I de tilfælde måles afstanden fra pupillerne og ind til næseroden for hvert øje. Hvis din synsprøve ikke indeholder pupilafstand, er det enkelt at måle denne afstand selv. Læg mærke til, at du kan klikke på billedet af vores optiker Anne for at få mere hjælp. På nederste linje kan du se en lille instruktionsvideo, som viser, hvordan du enkelt måler PD på egen hånd. Hvis det er første gang, du bestiller briller hos os, kan du gemme din synsprøve som f.eks. dit navn, dato eller brilletype. Så gemmer vi dine værdier til næste gang.